Det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Jeg spillede hele dagen i går. Jeg lavede ikke nogen video, men jeg har spillet, og jeg har skabt en masse ressourcer, som jeg har lavet nogle ting med her. Så der er mange ting, vi skal se på i dag. Jeg kan lige starte med at vise jer de her hopper botany pots her. Jeg har sat en hel masse op af, som I kan se, de er hele vejen den her. Og det her, det er på eksempel en træfarm. Den her, den laver hår, den er fuld. Lad os lige tage den der ud. Se, der er bare ikke noget derinde, der er kommet derned. Men det her, det er simpelthen en træfarm. Den der, den laver oak woods. Og her, I kan se her, hvor der er i kasserne. Birch, spruce, jungle, acacia, dark oak. Jeg er ude i verden for at skaffe de her ting. Og jeg har været langt omkring, for jeg skulle finde de der saplings. Så jeg måtte på en lang tur for at skaffe alle de her saplings. Så har vi den der, vi startede med. Og så har jeg puttet, her har vi kartofler, gulerødder, de der beetroots, som er rødbeder, wheat, ja, det der netherwort. Så har jeg også sat de her, hvad hedder det, bambu og det her rubberwood, fordi på et tidspunkt, så får vi nemlig dem her. Se, dem her har jeg endelig fået en af, og den kan man bruge til at lave nogle forskellige ting, vi skal bruge senere hen. Men den skal simpelthen bare stå her for nu og generere de her ting, så mens vi er i verden, så genererer den det her. Se, her har vi sugarcane. Og her har vi de her blomster, der bliver til lilla farve, fordi dem skal vi bruge. Og her fandt jeg endelig den her flaxseed. Det viser sig faktisk, at jeg kunne købe den af ham herovre. Han kunne sælge den for én emerald. Jeg ledte efter den i en time eller sådan noget. Og så slog jeg op og så, at jeg kunne købe den af ham. Så det er til den rigtige flaxseed. Det er den, der kommer fra Thermal Cultivation hernede. Og den dropper de her flax, som du kan lav om en til en til string, så det er meget bedre. Så har vi de her sea pickles, hvis vi skal bruge dem. Og vi har kelp, hvis vi skal bruge create på et tidspunkt. Og så har jeg startet de her, hvad hedder de? Inferium seeds her, fordi vi får brug for rigtig meget det her essence, hvis vi på et tidspunkt skal ind i mystical agriculture. Og så har vi pumpkin og melon her også. Så det står bare og hygger i baggrunden og genererer en masse ressourcer, det er rigtig fedt. Så jeg kan lige smide herind. Jeg har også lavet en mere disk herinde, fordi jeg var ved at blive fyldt. Jeg har fyldt alting ind. Alle mine kasser her, de er alle sammen herinde i det system nu. Men der er en masse ting, jeg gerne vil nå i dag. Min ovn her, som jeg har brugt rigtig meget, der har jeg sat en kasse op bagved, som har kul i, og så tager den der automatisk ind. Men det er simpelthen, det er så dyrt i kul, fordi man skal smelte så mange ting. Så det man kan lave, du kan lave den her wireless heat transmitter her. Jeg skal lige lave nogle stykker af dem. Jeg kan sikkert bruge proppen på et tidspunkt. Og så skal vi bruge en redstone block. Og jeg skal nok vise jer, hvorhen jeg har skaffet alle de her ressourcer her. Fordi vi skal nemlig bruge den der. Og så skal vi have en af dem her også. Sådan. Okay. Nå, det fik jeg ikke en quest for endnu. Men det jeg så kan gøre, det er, at vi kan sætte den her. Den her, den skal have strøm et eller andet sted. Så vi kan bare stille den her. Okay. Se, så får den strøm herinde. Og så kan vi tage den her. Og putte ind i her. Og så i stedet for, vi skal lige binde den til den her. Lige højreklik. Sådan. Nu er den bundet hertil. Og så kan jeg så putte den ind i den her. Okay. Og så hvis jeg smelter et eller andet sand, for eksempel her. Jeg har været ude og hente noget sand. Boop. Nu bruger den strøm i stedet for kul. Så nu tager den strøm fra den her. Og bruger til at smelte, i stedet for at jeg hele tiden skal bruge kul. Og det vil sige, at den her, den kan komme væk nu. Så er vi færdige med at bruge kul. Det er jo rigtig godt. Det har jeg brugt i lang tid, men jeg vil gøre det sammen med jer i stedet for. Der er en masse ting herinde, vi også skal have låst op for. Så nu vi får lavet de to, så kunne jeg godt tænke mig, at jeg kunne komme til at flyve her. Så vi skal have lavet en jetpack. Jeg viser lige, hvordan vi laver den første, og så vil jeg lave dem hele vejen op her, hvis jeg har ressourcer til det. Men vi skal lave alle de her ting her. Vi skal bruge noget læder, og så skal vi bruge dem her. Og der ved jeg, at man skal bruge 11 af dem her, når man laver sådan en her. 11. Sådan. Og så skal vi have nogle couple, fordi hver eneste af de her jetpacks her, de skal bruge to furnaces. Så vi laver lige nogle furnaces sådan. Fordi dem her nede, de skal man altid bruge en furnace. Og der skal vi lave dem her, dem skal vi lave 5 af. 1, 2, 3, 4, 5. Fordi der skal vi nemlig bruge 3 heroppe. Boop. Og vi skal bruge, hvor er den her? Der 2. En i hver af dem her nemlig. 1, 2. Sådan, læg det hele der ind. Og så kan vi samle den. Tada! Og så har vi en jetpack. Så skal vi lige charge den, og det kan vi gøre i det her energy cell. Jeg har lavet sådan en energy cube her, fra Mechanism, så vi kan opbevare noget strøm. Så det kan jeg putte den på her.
og så kommer den her, den kan være der, der eller derop. Okay, så nu kan jeg simpelthen, jeg skal lige tænde den, der har en knap på keyboard til. Så nu kan vi flyve, men det er en rigtig dårlig jetpack. Prøv at se, hvor meget strøm den har. Den har 20.000, og det er ikke ret meget. Den er langsom også. Så den vil jeg opgradere højere op. Og det gør du simpelthen bare, hvis jeg trykker U på den her, så kan jeg se, hvad den næste skal jeg lave ind i sten. Og her har jeg så i jern, guld og så platinum jetpack til sidst. Så det vil jeg lige arbejde lidt på. Nå, jeg skulle til at lave den op til guld. Til her, jeg kom til jern. Men jeg løb tør på guld, så jeg vil lige vise jer, hvor han jeg har hentet noget guld. Så går jeg herned, og så... Nej, prøv lige. Jeg tror faktisk, jeg har lavet en waystone her. Ja. Herinde, vi er i Twilight Forest nu, og der er de her Hollow Hills. Hvis vi kigger på kortet her, så er det sådan nogle store runde bakker her, der er rundt omkring. Og inde i dem er der en masse ressourcer, som vi kan finde. De er over det hele. Nogle af dem små, nogle af dem er store. Og den største, den har alle mulige gode ting. Og det her har jeg været inde og skabt en masse ting. Jeg skal faktisk lige tilbage. Ej, jeg kan godt lige vise jer det. Undskyld, min hakker, den er ved at gå i stykker. Men herinde, nu kan jeg flyve, så nu er det lidt nemmere. Prøv lige at vente. Ej, jeg skal lige tilbage og reparere min hakke. 2 sekunder. Så er jeg tilbage igen her, fik jeg repareret min hakke. Men det, hvad vil jeg sige, det var, nu kan jeg flyve. Og det gør det meget nemmere at være herinde. Lige se. Og så slår jeg lige F7 til, så jeg kan se, hvor han der er mørkt herinde. Og det er der mange steder selvfølgelig. Der er nogle ting, vi skal have herinde fra, som sagt. Whoop. Nu kan vi bare lige flyve rundt. Jeg ved godt, der er lidt forvirrende at se på, men... Og der er en spawner herovre. Hvad spawner den? Redcap Goblin. Nej, lad være. Den behøves vi ikke gemme. Lige pas på, der er nogen efter mig. Okay, men herinde, som I kan se, der er simpelthen så mange gode sager. Og det er her, jeg har været inde og hente de ting. Det er langt de fleste af de mange de ressourcer, jeg har. Og her har vi en kasse. Sådan. Vi skal bare lige lyse lidt op her. Ikke så meget bekymret for at slås med dem lige nu. Hov, det er under neden det der. Der skal vi ikke ned. Lad os se. Her. Kom nu. Jeg kløder lige lidt i mine knapper her. Men det jeg vil finde herinde, det var noget guld. Se, hvis vi går rundt og kigger. Man kan gå rundt og kigge op, og så kan du se, om du kan finde det, du skal bruge. Der er også diamanter. Jeg ved faktisk ikke, om det her er en kæmpe stor, eller om det her det kun er en mellem. Der er lidt guld her. Det er ikke ret meget, men... Yes. Men herinde har jeg hentet en masse ting. Det du så kan gøre, det er, at jeg har lavet en mere af de her... de her fakler, der gør, at ting ikke kan spawne. Så hvis jeg stiller mig cirka i midten af den her... Au, der var et eller andet, der satte lige mig. Der. Så bare se, at vi stiller den her. Okay. Og så går vi ud herfra. Jeg kan bare gå home, for eksempel. Sådan. Så burde alting være loaded væk derovre, eller unloaded, ikke? Og så for at være sikker, så kan vi lige flyve væk. Nu har vi en jetpack, så det hurtigt lige at... jeg flyver igennem et område, vi ikke må være i endnu. Der var det der tårn der. Okay, lad os så se. Der burde ikke være nogen monster herinde nu. Yep. Enten dem, der kommer fra spawnerne. Der vil stadigvæk være spawnere herinde, der aktiverer. Her mere guld. Nice. Men sådan de der monster, der bare løber rundt og spawner i mørket, de kan ikke spawne herinde længere nu. Så det er rigtig fedt, og der er så mange gode ting. Men jeg tror faktisk, det her er en mellem, fordi jeg har ikke set nogen diamanter herinde. Jeg har ikke set nogen emeralds. Så jeg tror, det her er en mellemhill, og ikke en af de helt store. Men det er super hurtigt at skaffe en masse ressourcer herinde, som I kan se. Og det er også derfor, jeg ikke har været så bekymret for at overdoble noget endnu, fordi der er simpelthen så mange gode ting. Bare lige tage herind i Twilight og hente nogle ting. Og det, jeg kan lige vise den måde, jeg gjorde det på, før jeg kunne flyve. Det var, at jeg gik rundt herop, og så lavede de her scaffolding, fordi der var monster over det hele dernede. Hov, nu er min taske fuld, åbenbart. Med de her ting. Jeg kan se, hvor hurtigt vi skaffer en masse ting. Det er vildt. Så ja, det var bare lige det. Nu vil jeg se, om jeg kan finde noget mere guld, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Okay, så fik jeg lavet min jetpack. Jeg tror, den er ved at lade op. Den er færdig. 10 millioner RF har den nu. Og den er meget hurtigere til at flyve op og ned og så videre. Og den kan også... Det kan de alle sammen, men de kan hoppe. Men når den her, den hopper, så er den næsten ligesom creative mode. Til, jeg kan rent faktisk arbejde på en enkelt blok. Det er lidt svært, når du sådan... Hvis du skal placere et eller andet, og du sådan bobber op og ned på den her måde, så er det noget, du bare kan hoppe. Så
Det kan jeg rigtig godt lide. Det bruger jeg meget. Specielt hvis du skal flyve langt, så er det bedst at hoppe. Det næste, jeg gerne vil lave nu, det er, at vi skal have fat i nogle spawners, fordi der er nogle materialer, vi skal bruge en masse af hele tiden. Endpearls og blaze rods, specielt, og slime skal vi også bruge. Så vi skal have fat i nogle spawner, og den måde, vi gør det, vi kan bruge silk touch, hvis vi finder en silk touch hakke, eller vi enchanter en eller sådan noget. Men en anden ting, vi kan gøre, det er, at vi kan lave sådan en precision sawmill her. Den her fætter her. Så vi sætter den der, og så vi har vi en... Okay, jeg kan ikke se noget for den der, så vi laver lige nogle her. Så vi laver lige nogle pinde, og så smider vi dem der ind i. Og så laver vi lige nogle upgrades. Vi skal have nogle mecha upgrades. Vi skal se, om vi har nok til at lave det her. Vi skal bruge speed upgrades. Energy upgrades først. 8, hvis vi kan. Det kunne vi. Og så speed. Der. Vi skal se, om vi kan lave 5 af dem. Sådan. Godt. Det er godt lige at bruge 8 og 5. Så herinde, så kan vi lige have... Jeg skal lige flytte dem herned. På grund af min GUI-skale, jeg kører GUI-skale 3, så når jeg åbner den her, så blokerer den i to øverste rækker her. Det er ret irriterende. Men nu kan vi smide dem her ind i. Sådan. Nu bruger den lidt mere strøm, men den er meget, meget hurtigere, som I kan se. Og det, den laver, det er det her, der hedder Sawdust. Og når vi har det, boop, så kan vi nemlig lave ud af Sawdust, kan vi lave de her cardboard boxes her. Og de fungerer på den måde, at du kan samle en blok op. Jeg kan få sådan... ikke på den der. Sådan der. Herinde i den her er der nu en anvil. Den der, den tom. Det er den her, der har en anvil ind i den, ikke? Så vi sætter den igen, og så shift højreklikker på den, så kan jeg tage kassen af. Og på den måde kan jeg faktisk flytte spawner. Og det, vi skal bruge nu, det er, at vi skal bruge en blaze spawner og en enderman spawner. Og en wither skeleton spawner vil også være godt. Så hvis vi tager dem her med, så har jeg på et tidspunkt fundet en roguelike dungeon. Den er lige der. Jeg har sat en waitstone derovre, så kan vi prøve at smutte over og kigge til den. Den er lige her. Og det er en af de her mods, der er i den her modpack. Vi kan lige komme herind, og så skal vi ned her. Fordi herinde er der en masse spawner. Det er sådan en dungeon hernede, hvor du kan finde en masse godt loot. Og det er også et godt sted at gå ned i starten, hvis ikke du har nogle materialer og sådan noget. Der er masser af gode ting hernede. Så hvis vi prøver at gå herind. Nu er det lidt nemmere i den her version af Minecraft, fordi at de skal være light level 0 for at kunne spawne. Så tror lige den der til igen. Så der er ikke så meget spawning hernede. Og det er også her, kan du også finde nogle ting, der er svært at finde andre steder. Jeg mangler for eksempel en kaktus, og jeg håber, jeg kan finde en kaktus hernede et eller andet sted. Men det ser ikke sådan ud endnu. Den blå, den kan vi godt tage med. Der er ikke andet af det der, vi skal bruge kompas. Nej, okay. Den kan vi godt tage den der, fordi hvorfor ikke? Lad os se, om vi kan finde nogle spawner. Der er gerne en herinde. Nope. Hvad med her? Er der en kasse her? Nej. Her er en spawner. Hvad er det for en? Det er en zombie, den har vi ikke lyst til at tage med. Det er der en grund til i hvert fald. Yep. Men der kunne jeg bare gøre det der med kassen, jeg viste jer lige før. Men nede på niveau 3 eller 4, der ved jeg, at der er en blaze spawner. Så lad os prøve at se, om vi kan komme hurtigt ned af. Det kan være, at vi kan komme ned her. Det går nok udenfor lige nu. Det kan være, at vi kan komme ind i dungeon igen et eller andet sted hernede. Det kan man nogle gange. Man kan også bare føre vild i alle de her... Okay. Luk mig ud. Jeg tror, vi skal mine ned i... Ej, her. Vi er her nu. Okay, godt. Nu er vi tilbage. Det her, det er niveau 4, tror jeg nok, når vi er i det her nether theme. Jeg skal lige bruge nogle flere af dem der. Okay. Nu skal vi så bare finde... Var der en kiste herinde? Det var der ikke. Nogle gange så er der ting oppe i toppen. Men her kan jeg også finde en masse ressourcer, som I ikke behøver at gå i nether efter. Nether ward, og der er masser af redstone og lab, de her obsidian over det hele. Her står en enkelt mob. Hvad er du? Du er en stray. Det er en fakkel. Jeg kan klare ham med en fakkel. Jeg skal bruge mit svær i stedet for. Tak. Okay, jeg tror det er det her rum. Herinde i den her er der i hvert fald et par spawner. Der er en skeleton. Det er to skeleton spawner. Dem vil lige være med. Nu skal vi lige slås med dem her. Lad mig nu være her. Ups, også dig og dig. Sådan. Er der noget godt i den her? Nope. Vi vil gerne have dem der. Nej tak.
alt det der, det er ligegyldigt. Vi gider ikke have de her ting. Væk med dem. Okay, den er grå, den skal vi i hvert fald ikke have. Vi skal ikke have den der er ligegyldig. Okay. Undskyld, jeg roder lige lidt her, men vi skal se, om vi kan finde... Nå, der var ingenting herinde. Åh, soul sand. Hvor kom vi fra? Vi kom derfra. Vi kan prøve at gå den her vej. Her har vi en stray-spawn, og den skal bare dø. Strays er ondt. Kiggly strays. Er der noget godt herinde? Der er flere pile, vi gerne vil have. Og fjer vil vi gerne have. Sådan. Hvad med den her? Æg er fint nok. Det skal vi bruge på et tidspunkt. Resten er ligegyldigt. Der er en creeper. Lad mærke til, så ignorerer den mig. Fordi, ja, jeg har de der sko på, der gør, at... at de ignorerer mig. Alt det der, det er ligegyldigt. Okay. Lad os se. Der var en æderkop her et eller andet sted, så jeg. Sådan. Der er også tit spawner i væggene. Der er en creeper spawner. Se, den kunne være god at have. Og der var også en heks derinde, så jeg. Så hende skal lige... Ja. Bums. Så vi skal lige have den der creeper spawner. Heldigvis så gør de mig ikke noget. Så lad os se. Vi tager den der i. Så højreklikker jeg på den her. Boop, og så miner jeg den bare. Sådan, så har vi en spawner. Så er der noget herinde, vi skal have. Den der, den er god. Vi skal lige smide noget af det her væk, vi gider her. Dem der er ligegyldige. Sådan er det en strider, den gider vi ikke have. Kul, irrelevant. Okay, så fik vi en creeper spawner. Det var ikke den, jeg ville have, men det er en god start. Herinde er der også nogen. Hvad er det deroppe? Det er en skeleton spawner. En diamant vi gerne vil have. Nice svær. Nej, vi skal ikke have det der. Undskyld mig, creepers. Okay. Var det alt, der var herinde? Jeg tror lige, jeg leder videre, så jeg ikke kan finde den der. Fordi der er nogle gode spawner hernede. Jeg finder lige nogen. Okay. Her fandt jeg en Wither Skeleton spawner. Den vil vi gerne have. Joink. Og hvad er den her? Det er også en Wither Skeleton spawner. Fint, så har vi to af dem. Det er ikke så ringe endda. Og hvad har vi her? Der er noget guld, vi gerne vil have. Dem der flame er ligegyldige. De er ligegyldige. Okay, vi kan lægge nogle af de her ting fra os. Sådan. Nu mangler vi kun Enderman spawneren. Og den er hernede et eller andet sted. Måske herinde i. Hvad er den her? Det er en stray og en zombie. Det er vi lige glad med. Hvad har vi her? Dem der. Væk med dem. Det er et diamantsværd, det er ikke så vigtigt. Den er høj kvalitet, den der. Okay. Yes. Måske herinde. Her er der en heroppe. Det er også en Wither Skeleton spawner. Den kan vi også godt tage med. Okay. Jeg ser lige, om jeg kan finde den. Okay, jeg har ikke haft noget held endnu, men hvis I kigger, I kan høre Enderman, og det står nede i højre hjørne dernede. Hvis I så kigger på mit kort her, så kan I se, at der er en masse Enderman lige her. Og jeg tror, det er fordi, der er en spawner, men det må være ovenover eller nedenunder mig. Og hvis I ikke kan se her på kortet, de her ting, hvis den for eksempel står her, så kan I se cape layers, og så kan I vælge, hvilken chunk I vil kigge i, og så skal I bare finde den chunk, I er i. Så det ser ud, som om de er i chunken ovenover. Eller, nej, nedenunder faktisk ser det ud, som om. Ja, så jeg tror, de er nedenunder. Kan det være rigtigt? Nej, jeg kan ikke høre dem. Måske opad. Åh, nu kan jeg høre dem herinde. Okay, hvor er de? De er heroppe. Aha! Der er Enderman-spawneren. Joink, den skal vi have med hjem. Den, den næste kommer til at stå på en af dem. Sorry. Okay. Og en Enderman-spawner. Fantastisk. Og så kan jeg godt lide at markere, hvilken spawner der er med det item, de dropper. Men det fik jeg ikke lige gjort med de andre der. Men nu fik vi det, vi kom efter. Det var rigtig fedt. Den der skal vi ikke have. Dem der. Er der noget herovre? Jeg kan tage dem kun, hvis de er blå eller bedre. Ellers så er det ligegyldigt. Men nu fik vi den spawner, vi kom efter. Så skal vi bare lige finde en spawner-kasse. Jeg har alle de her ting her. Ja, jeg skal lige rydde op i mine ting. Og så skal
Vi skal ind og hente den sidste spawner. Vi skal ind i Nether og finde spawner også nemlig. Jeg vil lige vise jer, hvordan I opgraderer jeres maskiner her fra Mechanism. I kan se dem hernede, de er blevet opgraderet. De har 5 slots her, i stedet for en, som de starter med. Og du kan gøre det på 2 forskellige måder. Du kan tage den, du har, og så opgradere den. Nu har vi den der sawmill. Så den kan vi tage, og så kan vi opgradere den på den her måde til den næste. Men det, der er endnu bedre at gøre, synes jeg, og det er også nemmere at gøre, det er, at vi tager install. Hvis vi tager sådan en her basic tier installer. Boop. Okay, og så shift-højklikker på den her maskine. Så blev den til den næste maskine. Altså en niveau op. Hov, her skal vi lige lave 2 af dem her. Jeg har også lavet en masse ressourcer i mellemtiden, sådan så vi ikke skulle vente på det her. Og sådan. Nu er den simpelthen opgraderet. Og fordi jeg har puttet de her upgrades ind, så den bruger mere strøm nu, men det er okay, fordi den er meget, meget hurtigere, som I kan se, og den kan gøre flere ting ad gangen. Det er rigtig fedt. Så nu er det hurtigere at få lavet de her ting her. Nu har jeg nogle flere kasser. Det er rigtig godt. Så skulle vi til Nether. Her har jeg fundet et sted, hvor vi er nede ved Y15, hvor vi begynder at lede efter... Hvad hedder de der? Netherite. Ancient Debris. Og det jeg gør her, det er, at jeg vein miner med en tom hånd. Og så kan jeg se, jeg på venstre øjne kan se, at jeg fjerner 64 blokke af gangen. Og det er i stedet for at bruge min hakke, det kan jeg godt gøre, men... Okay, der er nogle af de her blokke her, der er infestet. Altså inficeret med de her ting. For eksempel... Ja, man kan se det, når man kigger på dem, så står der, at de er infestet. Men når jeg bare miner på den her måde, så fjerner jeg alle netherrack, og jeg samler dem ikke op, fordi de bliver simpelthen destrueret, fordi jeg ikke miner dem med en hakke. Men det er en lynhurtig måde at udforske og lægge et stort område bart, og se om du kan finde noget netherrack. Så det er rigtig fedt, men det er sådan set det, vi kommer efter. Men jeg vil bare lige vise jer, at det her nede, jeg går ned, når jeg skal finde noget netherite snart, så vil jeg gøre det hernede. Lad os se. Jeg synes, jeg lavede et gravet hul her. Okay, vi skal lige ud herfra. Nu kan jeg flyve heldigvis. Det gør simpelthen alting meget nemmere. Okay, godt. Lige fjerne de her ting. Vi fandt et eller andet dernede. Så skal vi finde... Hvem? Hvem boss? Ham gider vi ikke slås med. Og vi kan bruge noget af det her. Der var faktisk en, der sagde det her med det her sand, vi snakkede om sidste gang. Det der quartz-sand, om man kunne bruge fortune på det, og så på det 100%, og det kan man ikke, der har prøvet. Desværre. Men det var et godt forslag, jeg er glad for, at du foreslog det. Jeg er glad for at få jeres input her. Okay. Den der lyd, I hører nu, det er en mob, som er spawnet med en jukebox på ryggen. Det sker sjældent. Og det kan være ret irriterende, når det gør faktisk, fordi de larmer helt vildt. Og de bliver ved med at larme, indtil du nakker dem. Jeg kan ikke se, hvor ham her er. Der, okay. Nu fik vi i hvert fald den her. Kan vi tage den med hjem? Hvor er han henne? Det er sikkert ham derovre. Okay. Eller herovre. I don't know. Har vi en blazespawner mere her? Jeg tror ikke engang, det her det er den samme blazespawner, jeg fandt sidste gang. Vil du skyde, eller vil du ikke skyde? Tak. Du kan heldigvis blokere de der skud med dit skjold. Her spawner mere. Øj, weather skelly. Jeg skal lige slukke på den spawner. Fik jeg den slukket? Jeg kan ikke se noget. Hvad? Står i ild. Det går ikke så godt med mit hold. Jeg beklager. Okay, vi fik slukket for den. Sådan. Godt, så har vi 2 blazespawners her. Det var rigtig fedt. Og så indikerer, at det var ikke den der, vi skulle have. Det var den der spawner. Så nu har vi en enderman spawner, en blazespawner og nogle wither skeleton spawners. Det var rigtig fedt. Så kan vi gå hjem. Det var en god rejse. Jeg ved ikke, om vi får brug for dem i dag, men vi får i hvert fald brug for dem meget snart. Nogle af jer har måske lagt mærke til den her blok her. Det er en elevator blok. Og det den gør, når jeg går hen på den, så teleporterer den mig op eller ned. Og jeg har lavet en mere deroppe. Så når jeg hopper op, så kommer vi herop. Og det vi har herop, det er en kæmpe stor glasplade. Som jeg lavede, fordi jeg var træt af, at der kom sne over det hele andet. Der var altid sne på alting, og jeg gik og fjernede det, og det var meget irriterende. Så jeg lavede den her glasplade, det kostede en masse sand og en masse kul at smelte det, før jeg lavede den her maskine.
Fordi jeg gik og gjorde det her hele tiden, det gad jeg ikke. Så nu har jeg lavet en glasplade heroppe i Y300. Og så med en elevator kan jeg komme op og ned, og den dækker hele det her. Så der kommer ikke sne, og der kommer heller ikke regn. Hele det her område her, det er altid tørt. Det kan jeg godt lide. Det vi skal nu, det er, at vi skal lave noget, der hedder Flux. Og vi skal lige ned til Bedrock. Jeg har en måde at komme ned til Bedrock her henne. Og så har vi et hul her, vi går ind, og så falder vi. Vejen ned. Jeg har puttet vand for at gribe mig, heldigvis. Og hernede har jeg været nede af mine, som I kan se. Men jeg skal simpelthen ikke komme ned til Bedrock et eller andet sted. Jeg kan bare gøre det her. Sådan. Det vi skal bruge hernede nemlig. Så skal vi lige slå min magnet fra. Det er, at vi skal bruge redstone og en obsidian. Og så ovenpå, du skal være ovenpå Bedrock her. Der skal du så smide noget redstone. Jeg har taget 6 stakker med. En blok ovenover. Der sætter du en obsidian, og så slår du på den med venstre klik. Så falder den obsidian ned, og smadrer alt det her redstone, og bliver så lavet om til noget, der hedder flux dust her. Og det skal man nemlig bruge nu. Så vi lige smutter hjem igen, og så med det her flux dust, er jeg god til at tale. Det er den, der var lige der. Der skal man nemlig lave... vi skal lave... det er så derfor, vi skal bruge en masse af de her ender pearls. Ja, det er vi ikke kommet til endnu. Så det vil vi lige vente med. Men det vi gør med det her flux, det er trådløs strøm og wireless charging til alle dine items. Og grunden til at jeg vil lave det, det er, at jeg vil flytte min strøm herop, mine windmills. Når de kommer herop og står, så genererer de meget mere. Vi kan prøve at tage en af dem med. Hvis vi tager en af de her gutter her. Joink. Sådan. Og se, hvad genererer de hernede? 39. Oh, der hænger der item der, det skal vi lige have med. Sådan. De genererer 39 hernede. Går herop og sætter en og genererer den, ja, 80, så det dobbelte ved at komme herop, som I kan se. Så derfor vil det være bedre at flytte dem herop og så trådløs strøm herned, hvor jeg så min maskine er og sådan noget, ikke? Plus jeg kan sætte strøm på kryds af dimensioner også, så det er rigtig fedt. Sæt den her igen, og den her jeg har her, den gør at den her, den kan trække mere strøm ud. De her kabler her, de er ikke særlig kraftige, så det du skal gøre, det er, at du skal opgradere dem. Du skal lige have den her, og så sætte den der til at trække strøm ud. Og den her, den kan nu, jeg ved ikke hvor meget det er, den kan tage almindeligt, de her pipes her. De tager ikke ret meget til at starte med. Så 256 FE, når jeg så putter den der i, boop, så kan de så transportere 1024 FE i stedet for. Det vil sige, at du kan blive ved at bruge det samme kabel, men hver eneste connection skal opgraderes. Så det her kabel, det er et godt startkabel, men i løbet af ikke ret lang tid, så bliver det simpelthen for bøvlet og vedligeholdt, så er det bedre at gå over til nogle mekanismer eller nogle andre kabler. Så det skal vi gøre i stedet for, når vi kommer dertil. Det her Nature's Compass her, det skal vi lige prøve at lave, fordi der er noget, jeg mangler. Hvad skal vi bruge? Skal vi bruge et kompas? Det kan vi godt lave. Og så skal vi have... det der. Så kan vi lige fjerne det her overfra, nemlig. Yes, er der en ting? Der er en masse ting her, jeg gerne vil gøre, men jeg tror ikke, vi når det hele i dag. Det her Nature's Compass her, der kan du søge. Lad os prøve at søge efter en desert. Vi tager bare en desert her fra Minecraft. Der er nogle forskellige. Se, det her i Nether, det her det er Overworld. Der er i andre dimensioner her, alt muligt. Men jeg skal bruge en almindelig desert, trykker på search. Så begynder den at lede, og så kan I se over i venstre hjørne herovre, der siger den har fundet en desert. Der er 1845 blokke væk, og I kan se på pilen nede på kompasset, hvilken vej det er. Det er den her vej. 1800 blokke. Hov, der er sørme en... Det her det er også en roguelike dungeon. Lige her. Jeg laver lige et waypoint, så jeg kan finde tilbage til den. Fordi der er så mange gode sager dernede, og hvis jeg skal bruge flere spawner, så er det nemt lige at smutte ned i en roguelike dungeon og hente dem. Hvis jeg lige slår hopper til... Hov, her er en... jeg tror det her det er en abandoned mine colonies. Det var ikke det, jeg ville. Jeg tror, det her er en abandoned mine colonies. Yep. Det er en mine colony strukturområde. Der er ingenting i kisterne. Så der er ingen grund til at lede de her strukturer. Hvis det er en tom mine colony, så er der ingen, der er ingen ressourcer. Der er ingen villages. Der er ingenting. Lad os se, hvad der er i det her krater her. Nu er vi på vej her, den her vej. Hvor er kisten henne? Der er... Det kan være, jeg har været her. Det tror jeg, fordi der er en der er en død søjle i midten. Så der har jeg nok været. Okay, pyt med det.
smid det der græs. Det der, den der. Og så nu hvor jeg hopper, så flyver jeg bare lige ud, så skal jeg ikke op og ned og op og ned på den her måde. Vi skal, er vi på vej den forkerte vej? Kompasset kan godt blive lidt forvirret. Hvis du flyver for hurtigt, kan kompasset godt blive lidt forvirret. Okay, hvor er vi henne nu? På vej den her vej. Jeg skal lige have det i hånden, så vi kan se. Den burde være lige her. Ah, okay, godt. Slå hoppermode fra. Det jeg nemlig mangler her, det er kaktus. Og jeg håber, der er kaktus i den her desert. Hvad er det her? Dag med dig. Er du sur? Au, okay. Ja, det var min skyld, jeg startede. Hvad har vi her? En næsehorn. Hej. Han er nok ikke... Han har unger, så han er nok sur på mig. Yep. Okay, vi går. Det lynnedslag, jeg lige så der, det er et item, jeg har fundet. Den her necklace. Så når folk der angriber mig, så er det chance for, at lynet slår ned i dem. Det er rigtig godt. Jeg har fundet nogle forskellige ting her. Men det vil I også gøre, når I spiller. Her er det altså endelig. Fedt. Og der er en mæser, der er endnu bedre. Godt. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Så hvis vi tager lige det her. Sådan. Har jeg flere af de der... jeg har ikke flere pylons. Men nu ved jeg, hvor den er. Jeg kan lige lave et waypoint til mig selv. Og så skal vi have en sand. Og har vi en tom en herovre? Åh, den lagger, fordi jeg lige er kommet tilbage fra den del. Okay. Det har vi ikke. Har vi nogen herinde? Botta, det har vi ikke. Så må vi lige lave en. Sådan. Og en to gange. Det har vi heller ikke. Så må vi lige lave sådan en også. Jeg var sikker på, at jeg havde lavet nogle af dem her. Men det kan være, at de... Og vi har sådan en ekstra her. Det er godt nok. Så vi tager den der. Sætter ovenpå her. Boop. Og så tager vi sand og en kaktus. Og så vil den her stå og generere ligesom alle dem her. I kan se, jeg har masser af de ressourcer nu. Det er simpelthen så dejligt. Det står bare og kører i baggrunden. Så det er rigtig fedt. Der bliver lidt mørkt hernede om aftenen. Fordi jeg har fjernet alle de fakler, jeg kan fjerne. Og den der, den kaster lidt skygge. Men det ligner, jeg synes, det giver sådan en skæg effekt derop. Okay. Ja, det var det. Så fik vi kaktus. Det var fedt. Jeg skal nemlig bruge lime green til eller andet, jeg ikke kan huske. Men det finder vi nok ud af. Kan jeg lave dem om? Ej, jeg skal lige smelte dem først. Det er rigtigt. Kom herover. Nu ændrede jeg farven på det her. Nis, du kan ændre farven på de her forskellige displays. Nu bliver den her grøn. Okay, det var ikke det, jeg ville. Og afsnittet er ved at blive alt for langt. Det beklager jeg. Der var en masse ting, jeg gerne ville nå i dag. Og der er mange andre ting, vi ikke fik nået. Der er en masse maskiner her, jeg gerne vil craft. Men det gør jeg lige mellem det her afsnit og det næste. En crusher fra Mechanism, Enrichment Chamber og Energy Smelter skal vi bruge her. Og så vil jeg gerne lave den her Digital Miner, så jeg kan begynde at bruge quarry områder og skabe ressourcer uden at gøre noget selv. Så tror jeg, prøver at arbejde på, og så vise jer næste gang, hvordan det fungerer og hvordan jeg har fået det sat op. Og så skal vi også have fundet et sted, hvor vi kan bruge de her spawners her. Det skal jeg også have fundet ud af. Der er en masse herinde, vi skal gå ind under mob. Mob utilities, mob grinding utilities. Der er nogle rigtig gode værktøjer herinde. Der er den her mob masher, den er rigtig fed, og nogle af de andre ting herinde. Du kan gøre en masse fantastiske ting, men det kommer vi til. Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Tusind tak, fordi I kiggede med. Og så ses vi altså næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.